Thank you.
demo man. I know all the people like this, right? Woohoo! Oh, yes.
Der er ikke mennesker ned. Det er nok helt vildt det her. Der er en god del tusinder her. Og hele gaden ned bagved det her. Både over det og ned bagved. Og så hele Mølleparken. Ja. Den er næsten fyldt op efterhånden. En god del i hvert fald. Bliver en investering, ikke bare for min virksomhed, men for Danmark som samfund. For når man skærer på erhvervsskolerne, så skærer man på kvalitet af vores tømrer og af vores industriteknikere og mange, mange flere. Når man skærer på kvaliteten af deres uddannelse, så skærer man også i det produkt, der kommer på fra. Og derfor så har Venstre valgt at skære på Danmarks konkurrenceevne. Undskyld mig, men lige det, der troede jeg måske er Venstre, Socialdemokratiet, DF og alle andre politikere var kloge nok. Sur og rigtig, rigtig frustreret, så giver I håb. Alle jer, der er dukket op her i Aarhus, og jeg har lige set billederne, alle vores kammerater i København, I viser, at vi ikke er den ligegyldige ungdom, som er pisse ligeglade, som de tror, vi er. I viser, at der er håb for Danmarks fremtid. Og vi tager ansvar for den fremtid, som alle os, der står her i dag, skal være en del af. Nogen, og nu siger jeg nogen, det er nærmere betegnet Venstres Ungdom, og rigtig mange andre, at de kan få et større socialt fællesskab og dygtiggøre sig sammen i åbne værksteder. Men det er der heller ingen mulighed for, for det har de ingen penge til. Hellere være her, end at takke med, at de smadrer Danmarks fremtid. For det er det, der sker. Eleverne i København, Hadsund, Hobro og alle jer, der er her i dag, vi er Danmarks fremtid. Så kære klasse, kollegaer og venner, lov mig, at når I alle sammen... Og jeg ser kort ud, så siger I... Kortfed! Siger I nej! Kortfed! Nej!
seriøst. Det er decideret dumt. Når man går på en professionshøjskole, som jeg gør, læser til sygeplejerske, det kunne også være lærer, socialrådgiver, pædagog, der er mange andre, så er man over, eller cirka 50% af sin uddannelse ude i en klinik, ude på en arbejdsplads. Hvis sygeplejersken på min arbejdsplads ikke har tid til at passe patienterne, hvordan skulle hun så have tid til at give mig et godt råd, når jeg stiller dumme studiespørgsmål? Hvis skolelæreren ikke har tid til at forberede undervisningen til sine egne studerende, eller til sine egne elever, hvordan har han så tid, når der kommer de studerende og har didaktiske overvejelser? Kære Lars, Esben og Ellen, de her besparelser på uddannelse, det er ikke bare uambitiøst, det er decideret dumt, det kan I gøre bedre. Venstre, I har lige lavet en reform, hvor I har rykket 3900 arbejdspladser ud i Danmark under overskriften Vækst i hele Danmark. Professionshøjskolernes opgave er netop at tilbyde uddannelse i hele regionerne. Der skal også kunne læses til pædagog i IKAST. Man skal også kunne blive lærer i Skive. Der var nogen dernede måske. Så der er en sådan på rolen. Vi vil gerne have, at der bliver fjernet besparelser, investeret i fremtiden. Og man skal hæve kvaliteten af vores uddannelser. Det gør man ikke ved at skære 8,7 milliarder kroner. Nogle af jer har stadig balloner, der røg en der. Den ryger hele vejen op til Esben, kan jeg se. Der er nogle af jer, der stadig har jeres. Og ellers så er jeg sikker på, at han forstår budskabet. Heromfra der tæller vi ned til 3, og så håber vi, at I vil sende beskeden hele vejen over til København. Ind på de brune gulve, så de kan forstå, at det her, det ikke er fremtiden. Selv med mig. 3, 2, 1. Kære venner, tak for ordet. Fortsæt kampen. Rigtig god demonstration. Det der sker nu, det er, at vi skal videre til vores... Yeah.
Så man har det.
Thank you.
Det sammen er vi 40.000 demonstranter. En uddannelsessektor, der er i verdensklasse. Det er en af nærmest velfærdets hjertebørn. Og, men venner, hvad er det Venstre gør ved det? De skylder sgu barnet ud med badevandet. For hvad er deres visioner? De er der ikke. De vil kraftedme bare spare. At være ambitiøse på samfundets vegne. Vi tør at sætte krav til fremtiden. Men Folketinget bliver ved og ved med at spille for lidt med besparelser på uddannelsessektoren. De sælger ud af vores fremtid. For det her, det handler ikke kun om forberedelses- og undervisningstimer, eller de udfordringer, som vi står med nu. Det her, det handler om vores allesammen fremtid. Og jeg vil have, at mine børn og børn... Så når I møder jeres klassekammerater, studiefætter, kollegaer, venner og familier, eller hvem I ellers møder, så sig til dem, kampen fortsætter. Vi har den gode sag, fordi vi har ambitionerne og retten til at kræve det her fremtiden. Kære demonstranter, igen, det er mega nice at møde op i jer, for det er kun os, der sammen kan skabe den bedre fremtid, og det er kun os, der sammen kan fuck de her forringelser op. Show for jer. Mit navn det er Hampen Lange, det er min makker Rødhætte, det er Henrik Hass. Det fungerer sådan på den måde, at vi finder på en rap i nuet. Og så senere vil vi gerne have nogle emner og nogle stikord fra jer, så vi kan lave en rap i nuet. I første omgang, så skal vi bare have et beat fra den gode Henrik. Yeah, yeah. Men først, så kan vi da lige prøve det, som I legede før. Dem der ikke hopper, de elsker Esben. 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 Der er der kapelle. Okay, så lad mig sætte lidt gang i farsen og give en lille high five til Esben Lunde Larsen. Det jeg vil sige nu, det føles en smule vigtigt. Jeg er nede med dig, men det er fordi, at du ikke er den rigtige. Jo, og det her det bliver skægt. Esben Lunde Larsen, jeg vil ikke have dig med på date, men alle folk her, de får lyst til at gå amok og skinne som diamanter, når du står der og danser. Yeah. Esben Lunde Larsen, mega flot fyr.
Okay. Yeah, yeah, yeah. Når jeg siger kornfed, siger I løgn. Kornfed. Løgn. Kornfed. Løgn. Når jeg siger kornfed, siger I løgn. Kornfed. Løgn. Kornfed. Løgn. Sejt, man. Ja, ja. Okay. Men det går jo godt, så lad mig se jer alle sammen, få de hænder op. Jo, jeg håber det her det bliver sjov. Nu skal vi have en fest på Stortorv. Oh shit, jeg kommer med en overbæring. Jeg er ikke nede med nogen nedskæring. For det er klart, at man er fjov, ligesom Anders Fogh. Hvis man ikke vil have, vi skal være klog. Oh shit, jeg skaber det fordi jeg vil ikke have, at Danmark skal gå i krig. Jo, okay, det er klart, at jeg er for syg. Vi skal bruge penge på bøger, ikke på kampfly. Jo, jeg spiller bars. Hvad så der, alle sammen er klar? Badass shit. Når jeg siger kornfed, siger I løgn. Kornfed. Nej. Kornfed. Nej. Hvad så, Henrik? Er vi ved at være klar med nogle beats, eller hvad? Vi arbejder lige på det. Den der motherfucker-PC, jeg har, skal lige genstarte. Prøv at høre, er der ikke nogen, der har et sindssygt emne? Jo, jo. Kan jeg ikke bare tage en herfra? Hvis der er en, der har et sindssygt emne, så kom lige frem. Fisk! Okay, et emne, det er fisk. Jeg skal have et emne mere. Fisk og Pia K. Sande. Der er mange, der fortryder deres krydser. Det var fucking slemt. Er I klar på at gøre det om igen? Det var det fæle. Lav noget larm, hvis denne regering skal vælnes. Yo, Henning, du for sweet. Så er der fest, og nu har vi også en beat. Jo, det er klart, jeg håber, I digger det her. Lad mig høre jer lave larm, fordi teknikken fungerer. Så er der fest på tog. Spiller punchlines, der sidder lige i år. Jo, mit navn er ham, det lang, og jeg rammer sprød. Men giv noget kærlighed til min makker rød. Jo, hvad sker der med de politikere, der er bonghoveder? Skær altid fra de forkerte områder. Så jeg vil skide dig et stykke. Lad mig larm og hus, hvis I også hader Lars Lykke. Jo, det er utroligt. Ja, jeg ser det utroligt. Hvorfor skal man have Lars Lykke? Han er sgu da fucking komisk. Jeg er da komisk for alt, hvad han siger. Det virker mega ironisk. Han er grim og herre fed. Jeg synes, det er en virkelig dårlig idé, at de vil skære ned. Jo, det er så sjovt at stå og brænde igennem nu. Hvad så der alle sammen i mine venner nu? Jo, det er klart, at jeg har ham den lang. Men vi kan klare os meget bedre, hvis I holder sammen. Jo, så lad os bare samtidig. Hvad så der? Aarhus er ikke klar på, at vi har en fremtid. Jo, så alle ved, at det er tøj. Så lad mig larme, hvis vi skal have en ny regering. Oh, shit, man, det er klart, jeg bliver skør. Kan I huske, hvordan vi gjorde lige før? Nu har vi fået et beat og har fået sat gang i festen. Så alle dem, der ikke kommer, de elsker jeg. Yeah. For Henrik K., han er egentlig hærdig. De synes, I også er til en el-træn, er en smule mærkelig. Hun er i hvert fald ikke mesterlig. Kig på hendes øjne, det ligner, hun er på ecstasy. Så lad mig se jer få hænderne op. Ja, I kender den godt, få hænderne op. Så lad mig se jer alle sammen få hænderne op. Ja, vi er venner, og I kender den godt. Yeah, oh shit, man, jeg bringer god karma. Jeg har kærlighed ligesom Dalai Lama. Jeg har lyst til at rive min arm af. Det eneste, jeg vil sige til Pia Kærsgaard, sut min shawarma. Sut min shawarma. Ja, vi trænger til mere god karma. Yo, og det er klart, at vi må sammenbyde. Jeg ser jer derude, vi har en fremtid. Oh shit, man, I ved, jeg rocker det for snilt. Hold kæft, hvor har I egentlig mange fede skilt. Nogen kommer her for at klage. Bortset fra jer to dernede, for I kommer bare for kage. Yeah, Henrik Kass er mit efternavn. Christiansborg lugter mere end Esbjerg Havn. Yeah, helt sikkert, jeg er nede med de tricks. Lav noget larm, hvis I også synes, det er godt i fisk. Fuck, hvor er I smukke, mand! Oh! Mine damer og herrer, jeg har en dejlig meddelelse. Teknikken er begyndt at virke! Okay. Jo, hvad ender det, dreng? Gevinster, banditsen, hvad fanden? Okay. Yo, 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 yo. Så få dem op, nu skal vi rappe lidt. Du siger banditter og halvbitter, de hvide svin i jakkesæt. Jo, det er klart, at de skrider i pengene. Men langt synes, at vi skal dele som pengene. Yo, lad mig brække det lidt. Jeg ser mange banditter derude, og de fleste, de går i jakkesæt. Yo, så lad mig fucking lave et skide cruise. Lad os bunke dem på bogen og alle de andre i det hvide hus.
yeah. Den her tendens vil jeg gerne forhindre, for det er kun de rige mennesker, der får gevinster. Yeah, sådan er det. Jeg ved, hvad jeg vil sige. Jeg går ind for, at vi fordeler goderne lige. Oh shit, man. Det er klart, at det slår lidt. Jeg synes, problemerne, det er alvorligt. Det er fucking alvorligt. Når man kan få ekstra pension for at gøre sit job mega dårligt. Yeah, står her som en superstar. Men på Aarhus ser jeg en proletar. Jo, hvorfor skal vi have det, de andre ikke har? Henning tager den videre, du er klar. Jeg synes, den tendens er utrolig. Kan det virkelig passe, man skal betale for at gå i skole? Nej, det der politi... Jeg står her med Mathias. Der er desværre lidt nok, så, men det er Mathias, han er medarrangør i det her. Mathias, hvordan synes du selv, det er gået i dag her? Jamen, jeg synes, det er gået super nice, og der er flere folk, hvad vi har forventet. Og det er bare fedt generelt. Hvad har I forventet af mennesker sådan cirka? Jamen, vi har sat et tal på, jeg mener, det var 5.000. Ja. Og vi er langt over 5.000. Ja. Ja, det vil jeg også mene så. Hvad er jeres forventninger af den her demonstration her, at politikerne lytter, eller...? Jamen, vi håber jo at sende et kraftigt signal til politikerne, og specielt Esben Lunde, i at det ikke er i orden at skærpe vores uddannelse, fordi vi er fremtid. Ja. Og det er os, der skal klare eller løfte Danmark økonomisk fremover. Ja. Og så hjælper det ikke at skære 8,7 milliarder på vores uddannelse. Ja, det er klart. Jamen, det var bare lige de hurtige spørgsmål, lige hurtigt. Jeg synes, det er klart, det er kanonflot, og det er dejligt at se unge mennesker slå sig sammen sådan, og at man kan samle så mange der, det synes jeg er... Det er historisk. Det er historisk. Tak for det, Mathias.